der nogen, der kan bekræfte, at de kan høre os? Det kan vi godt. Det er godt, og vi kan også godt høre jer, hvis det er. Det er så fint. Jamen, velkommen til. Skal vi se, hvem kan vi se i kameraet? Vi kan se mig i hvert fald. Hej, hej. Jeg hedder Søren Bunde, formand E-Cyklen Danmark. Jan er vores forsøgskanin. Han er også blevet suppleant i suppleanten, der er for besøgelsen. Ja, næsten en del. Og Michael fra Peak Power, så det er ham, der skal guide os igennem i dag. Vi har sådan en introduktion til Rikfit. Det er jo et nyt koncept, vi prøver på her med noget webinar. Som I kan se, er der masser af udstyr. Jeg tror nok, I kan se masser af udstyr, så rent i vores livestreaming. Det bliver optaget, så måske kan vi vise det bagefter. Det får vi se. Det kommer an på, hvordan det går. Som udgangspunkt er I alle sammen muted, for ikke at få for meget støj. Men hvis der er spørgsmål, så er det selvfølgelig hele ideen i det her webinar, at man kan stille spørgsmål undervejs. Hvis der er noget, I kan sige det, ved at unmute og sige noget. I kan også skrive det ned i chatten, så skal jeg overvåge den undervejs. Og så bryder jeg ind med et spørgsmål, og så tager vi den derfra. Så skriv helst, og så tager vi den derfra. Men ellers, så, hvis ikke der sker noget, så råber lige højt med unmute. Vi har sat halvanden time af. Det er sådan ud fra sådan en typisk klubaften arrangement, som vi kan bare holde. Det tager en time tid, og så et spørgsmål og whatever. Nu får vi se, hvordan det går i dag. Men det er som sagt Jan, der skal fittes, eller i hvert fald bliver brugt som forsøgskanin. Og ellers så skal jeg sige velkommen. Og så må I også lige sige til, hvis lyden begynder at gå galt, eller ikke kan høre noget, ikke kan se noget, så råb lige op, fordi det kan være nogle gange lidt svært at overskue, hvad jeg I ser, og hvad vi ser, og hvem der hører noget, osv. Men kan jeg få en tilkendegivelse af, at video og lyd er okay? Hallo. Ja, hallo. Det er der. Det ser fint ud. Men der er to kamerabilleder oven i hinanden. Det ved jeg ikke, om det er meningen. Det er godt. Det er fint. Meningen. Det forsvinder lige nu. Så det var bare lige så, I kunne se også og se sætte op på den anden side. Meget lækkert. Ellers er det her billede, vi kører med. Og så har jeg et mobilkamera, som er det, jeg kan lægge ind over her. Så hvis vi skal vise nogle detaljer, eller hvis Mikael har et eller andet, han lige skal vise på den anden side af cyklen, så kan jeg flytte det her kamera over på en eller anden måde. Jeg skal nok prøve at gøre det lidt mindre, så I kan fylde helt billedet. Så det bliver konceptet for i dag. Så med ellers, Mikael, du vil give lidt instruktion? Ja. Jamen, nu er du på det der kamera? Ja. Nu er det der. Nu er det derovre. Jamen, for det første tak, fordi I gad at komme her, så alle andre kunne se, hvad det er, vi laver i dag. Vi plejer at lave det mere som en klubaften, men både på grund af corona, men også fordi I er en virtuel klub, så er det måske oplagt at gøre det sådan her. Men det, som jeg vil præsentere i dag, det er jo fænomenet Rikfit, som de fleste nok har hørt om, og alle kender til. Nogle ved, hvad det betyder, hvad det er, og hvad man får ud af det. Nogle tror, det er lidt hokus pokus. Det er det måske også nogle gange. Det er nok forskelligt, hvad opfattelse man har. Men i dag vil jeg i hvert fald gerne prøve at introducere via en testperson her, hvad det er, det går ud på, og hvad det er, man får ud af det. Rikfit er jo i bund og grund at indstille cyklen til den enkelte person. Så det er egentlig forholdsvis simpelt. Men når vi så har sagt det, så begynder alt det komplekse at komme, fordi vi er jo langt fra ens. Og det vil sige, at det er nok ikke noget, man bare kan slå op i en skala og en bog, og så er vi sikre på, at vi alle sammen kommer til at sidde ens. Skal alle så have en Rikfit? Nej, det er ikke nødvendigvis sikkert. Er der nogen, som tror, at de på ingen måde har behov for et Rikfit og kunne have gavn af det? Det vil jeg mene, det kunne sagtens være tilfældet. Men det hele handler lidt om, hvad indgangsvinkel man har, og rigtig ofte er det gener på cyklen, og det ved jeg af erfaring, at det er der rigtig mange, der har, og nogle har det i så stor grad, så de holder op med at cykle, så tror jeg, at Rikfit ville have været løsningen langt hen ad vejen. Og nogle har absolut ingen gener, men det er ikke ensbetydende med, at man ikke godt kan sidde bedre på cyklen, og bedre, hvad vil det så sige? Er det at træde flere watt? Det behøver det ikke at være. Det kan lige så vel være at passe på kroppen, så man kan cykle 20-30 år fremadrettet og ikke lave skader på sig selv. Men det, som vi skal igennem nu, det bliver lige fra at gå igennem klamindstilling på stang. Det bliver sadelhøjde, det bliver sadelposition,
det bliver nogle af de gener, som man typisk måtte have, og som du sagde før, Søren, så må man meget gerne byde ind med noget. Så hvis der er nogle spørgsmål til noget specifikt, så rigtig gerne byde ind, hvis der, og vi kan også tage noget til sidst måske, hvis der er noget, som vi ikke ender med at komme ind på. Men udover det, så har vi positionen af sadlen og gener undervejs, hvad man nu måtte have og kunne have, og hvor styr skal være, højde, længde osv. Så det er egentlig bare hele processen i BikeFit. Og som jeg sagde før, er BikeFit hokus pokus, ikke i min verden. Jeg ved, at man nogle steder kan få BikeFit, hvor der bliver gået rigtig meget op i, hvor mange watt man træder, hvor aerodynamisk man sidder, hvordan ens vinkler er forskellige steder i kroppen. Det har ikke så super meget fokus for mig, fordi for mig handler det om, at man sidder godt på cyklen, og hvis man sidder godt på cyklen, så er man oftest også forholdsvis effektiv på cyklen. Så det er sund fornuft hele vejen igennem, og jeg håber også, det er i hvert fald min opfattelse, når jeg laver et BikeFit, at folk får en umiddelbar forståelse for, hvorfor vi gør, som vi gør. Så det håber jeg jo, at det er det, jeg kan bringe videre i dag, så man bedre kan få en forståelse for, hvorfor man måske skal få et BikeFit, og om ikke andet kan få nogle redskaber til at gå hjem og justere på nogle af de ting, som jeg måske kommer ind på, og som man faktisk måske døjer med. Kan det lykkes at fjerne nogle gener bare via det her webinar, så vil det jo være fantastisk. Det første, der sker, ja? Jeg tænkte, hvis der er nogen, der lige har nogle forventninger til dagen, skulle vi så tage det, hvis der var? Ja, altså lige var et eller andet, der meget gerne. Sagde, hey, jeg går også, var det her fokus. Så hvis der er nogen, der har et eller andet, de vil dele noget forventning til, hvad I får ud af den her halvanden times tid, fordi så kan det have betydning for, hvad du går igennem måske. Så, altså jo mere, jo bedre er input fra jer og kigger, jo bedre for mig. Så får I lige 10 sekunder til at sige til, hvis det er. Der er nogen, der har noget, de vil gerne have mere andet at fokusere på, eller tanker, de har gjort der. Det var de 10 sekunder. Vi tager det løbende, og jeg ved ikke, om de skriver til dig, eller de bare, for min skyld kan vi også bare mute jeres mikrofon og bryde ind. Det sker der ikke. Og hellere bryde ind, når vi er i gang med noget, end at forsøge at tage det senere, og så har glemt det. Så endelig altid stille spørgsmål. Det gør mig glad, fordi så får vi svar på det, som vi ønsker. Så vi har spurgt her, at Carsten Holm spørger meget gerne noget om afstand, sæde til styr og længde på fremgang. Ja, det er også. Det er lige præcis, og det bliver noget af det sidste, som er en del af BikeFit, men vi skal nok komme til det. Og hvis du ikke får svar på det, som du ønsker, så tager vi det lige ekstra til sidst. Men lige præcis, det kommer vi til undervejs. Okay. Hvis jeg skal introducere, hvordan det er, når man kommer hos mig, så kommer man ind i døren, og vi siger goddag, undtagen med hånd lige i øjeblikket. Men så har jeg en masse spørgsmål, og det er egentlig bare for, at jeg kommer lidt tættere på den person, som jeg skal BikeFitte, og det er jo det er vigtigt for mig at vide, om det er en, der har cyklet i 20 år, eller det er en, der har cyklet i 3 måneder. Det gør en forholdsvis stor forskel på, hvordan man måske bør og kan og skal sidde på cyklen for at få det bedste ud af det. Så det er ligesom introduktionen. Så er der gennemgang af, hvad man nu må have af skavanker, og nogen kommer med deciderede knæproblemer, knæskader, diskusprolapser og hvad ved jeg. Det er klart, jo mere jeg ved at det, jo bedre kan jeg forholde mig til, hvordan skal jeg indstille cyklen til den enkelte person. Så vi begynder at måle nogle ting op. Det vil være noget så simpelt som at måle benlængde, skridtmål. Jeg spørger ind til højde, vægt. Så måler vi en lille smule på noget bevægelighed. Vi måler på nogle ting omkring fødder osv. Det er noget af det, vi kommer til som det første nu her. Så vi går så ligesom lige for lige overordnet hele pakken med, så jeg har ved, hvad det er, jeg har arbejdet med, og hvor jeg skal sætte. Jeg tænkte, at vi snakker indvidt på jer, der snakker lidt om det her, om der var forskel på BikeFit, om det var indendørscykling, altså home trainer. Det er jo typisk de folk, vi har med i dag, det er jo folk, der kører home trainer indendørs, og om det fedt vil være anderledes end udendørs. Det kommer måske ind på, men det kunne folk måske godt tænke lidt i baghovedet. Ja. Hey, oplever jeg noget forskel indendørs i forhold til udendørs? Ja, det kunne vi. Hvis jeg kommer til noget, hvad jeg tænker, det kan give mening, skal jeg nok sige det, men jeg synes godt, vi kan tage den nu. Ja. Som udgangspunkt, det er min egen personlige erfaring også, så vil jeg til hver en tid sidde indenfor på samme måde, som jeg sidder udenfor. Og som du var inde på, så har du det også meget mere tendens til så indenfor at sidde meget mere heroppe end hernede. Og det er selvfølgelig fordi, der er en naturlig effekt af, at man ikke har noget vindmodstand, men man kan fornemme, at man bryder bedre, når man sætter sig ned i bukningen eller på armen ned osv. Så jeg vil ikke synes som udgangspunkt, at man skal gøre noget specielt. Også fordi, at
hvis man ændrer på sin position, så arbejder benene på forskellige måder, rent muskulært. Og det bør man reelt set træne sig op til. Så hvis man skifter fra inde og ude hele tiden, jamen, så er det ikke sikkert, at så gør man måske mere forvirring, end man gør gavn. Så på den måde, så kan det godt være, så vil jeg sige, så synes jeg, man skal sidde på samme måde. Det vil sige, den cykel, man kører på udenfor, det er også den, man kører på indenfor, eller en tilsvarende sat op på samme måde. Så kan der sagtens være, at man rent set kan måle på noget effekt, og der er nogen, der vil få gavn af at sidde en smule anderledes, så vil det jo kun være en ren fokus på at yde så mange watt som muligt i bikule eller swift. Men jeg tror for gennemsnittet, så vil det ikke være, som vi snakkede om før, sådan en, som jeg også arbejder med, Niklas Amke, som folk måske kender fra swift-verdenen. Han kunne godt gavn af, og han har talt lidt med om man kan gøre noget helt specifikt. Men jeg vil sige, jeg ville ikke tro, at vi kunne gøre det, før vi havde konstateret det. På en eller anden vis med at lave nogle test på ham, så bliver en lille smule nørdet. Så det vil jeg sige, nej, umiddelbart, så skal vi sidde på samme måde. Så performer vi også bedst. Det første, som vi går i gang med, når vi laver bankfit, det er egentlig at få dig på cyklen. Så jeg kunne godt tænke, at du bare kommer op og sidde Hvad vil du gerne have? Det bestemmer du. Det er ikke vigtigt at se, hvad han havde. Jeg håber, så må du lige dukke dig en gang imellem. Det er en anonyme rulle. Det første, som jeg vil kigge på, når folk kommer op på cyklen, det er jo generelt set, hvordan sidder folk. Fordi tit kan jeg kigge på nogle ting og se, der er noget, der springer i øjnene her. Det kan være, at man sidder meget indspændt i skuldrene, og man har måske lige nævnt, at man har ondt i nakken. Jamen, det kunne være længden på frempinden. Det kan være, at jeg allerede nu her vil kunne se, at du sidder tydeligvis for højt. Det vil jeg ikke sige, at jeg kan se som udgangspunkt. Men det ses nogle gange. Det kan være, at du sidder og rocker meget i hoften. Jamen allerede her et tegn på, at der er noget, der ikke er, som det skal være, og noget, som vil oftest give gener nede omkring sadenområdet mellembenet, fordi man sidder og bevæger sig på saden. Så det vil være det første. Så vil jeg introducere nogle små øvelser, som jeg vil teste igennem vejfittet, og den første. Så kan jeg godt sige, at vi har lavet TV køkken lidt. Vi har forberedt os, så vi har lavet den her balanceøvelse. Men det er en øvelse, som alle kan lave hjemme på deres home trainer. Og som kan give et godt billede af balancen på cyklen. Og når jeg siger balance, så handler det lidt om, hvor meget vægt er der på sadlen, og hvor meget vægt er der på styret. Nu kan du lige prøve, Jan, at komme lidt op i vand. Der må være lidt belastning på, det er der jo udenfor. Så det skal vi selvfølgelig også have herinde. Og så prøver du bare at slippe med dine hænder, mens du træder. Og det vi kan se, det er, at du sådan stille og roligt prøver frem på sadlen. Ja. Og det, der sådan meget simpelt sker, det er, når Jan sidder sådan her, så hiver tyngdekraften i overkroppen. Når han slipper, så ser vi, hvor meget tyngdekraften giver. Og jo mere Jan falder, nu er det ikke meget slemt her, men du glider stadigvæk fremad. Men jo mere det er tilfældet, jo mere belastning vil du jo også lægge på dine hænder, når du sidder og kører normalt. Så det vil være en lille øvelse. Så kunne der være en øvelse, som vi også gik igennem tidligere her, med bevægelighed i hoften. Og det er noget, vi kommer tilbage til omkring højde på styret, men jeg vil normalvis teste, når vi går i gang. Nu kan du lige prøve at lave den her øvelse nu her, hvor du stopper med at cykle, klikker ud. Men det er også lavet hjemme på home-traineren, den her. Klikker ud med den ene ben, og så tager du det andet ben i en sådan jævn bevægelse og kører baglæns rundt. Og det, som jeg kigger på her, det er i hvilket omfang Jan han har fri bevægelighed. Og vi kan se, at når jeg kommer ned i bunden, så er det svært at styre bevægelsen. Det er helt naturligt, fordi der er grænser, hvor meget vi kan styre benet i den her strakte bevægelse. Men det, som jeg forholder mig mest til, det er, at han kommer op i toppen. Om han har svært ved at få knæet over toppen, eller han kører det i sådan en jævn bevægelse. Som udgangspunkt ser det fornuftigt ud. Det ser ud som om, du har fri bevægelighed. Ja, det vil jeg også. Det vil også sige, så har du også det, når du træder den rigtige vej. Der ser jeg nogle gange, hvis man er for begrænset her, så falder benet henover, det vil sige, at man taber bevægelsen. Gør man det, så er der et eller andet omkring hoften, man skal have styr på. Så er man lukket for meget sammen i sin bevægelighed. Det kan så også være, at man får ud i længden, fordi man simpelthen er strukket eller trykket for meget sammen. Prøv lige at klikke i pedalerne igen. Og syg lidt derud af, så sætter du dig bare op så nu. Det næste, jeg vil kigge lidt på, det er sporingen af Jans knæ, når han cykler. Og det vil sige, det er, hvor lige hans knæ kører op og ned.
Og nu bruger jeg så noget, som måske kan være lidt sværere derhjemme. Men jeg sætter sådan en lille rød streg her, under, op og ned af hans ben. Og der kan jeg allerede ret tydeligt fra starten af se her, at Jans knæ er markant på indersiden af, den røde streg. Hvis jeg kigger på hans andet ben, så er tilfældet, at han næsten har knæet i den røde streg, og har tendens til måske at køre en lille smule på ydersiden af den røde streg. Og det giver en eller anden form for billede af, at der er noget specielt i hans højre fod eller ben eller indstilling af klampe, som vi skal kigge på. Så altså det første, vi skal kigge på, det er, at vi skal lige mærke dine sko op. Det har vi gjort, men jeg viser lige, hvad man gør. Og så skal vi måle nogle ting op på dine fødder. Så hvis du prøver at komme ned en gang. Når vi skal... Når vi skal starte med at indstille klamper, så... så er der nogle fikspunkter, som kan være fornuftige at gå efter. Der må du meget gerne filme her. Hvad hedder det? Og det er egentlig... Vi har jo en knys på ydersiden af, på indersiden af foden, og vi har også et punkt på ydersiden af foden. Reelt set, så handler det en lille smule om, at pedalaksen kommer til at ligge stort set imellem de to punkter. Så ikke kun, hvis vi sætter det efter den yderste knys, som jeg ved, der er mange, der kunne ville gøre, for det har man måske lært eller læst, man bør gøre, så er der en risiko for, at man begynder at få et trykpunkt ud under de yderste tær her, med til følge af, at tæerne begynder at sove herude omkring. Det ved jeg af erfaring igen, der er rigtig mange, der oplever, så kan det altså være til gavn at trække klampen længere ind under foden. Men hvordan finder vi de her punkter? Hvordan finder vi ud af, om det sidder rigtigt? Der skal vi bruge dig igen. Du kan eventuelt bare sætte foden op her. Jeg gør det, at jeg sætter et stykke tape på her, så mærker jeg efter, og reelt set er det nok nemmere at mærke efter selv, end når jeg gør det. Men så finder jeg ud af, hvor er den eneste knyst her. Og så markerer jeg den med en lille streg. Nu har vi ikke gjort det på Jan, men så vil jeg samtidig markere på ydersiden, hvor er den yderste knystænde. Og så vil jeg egentlig vende skoen op, og så vil jeg forsøge at sætte klampen imellem de to punkter. Og det kan være noget med at vende den og holde øje med begge punkter på samme, altså fra siden af her, og så justere klampen frem og tilbage. Det vil være en umiddelbar korrekt klampeindstilling, at klampen og akslen kommer til at være imellem de to punkter. Det er et spørgsmål her, der faktisk kom før. Ja. Men det var en, der var sådan lidt... det var Martin Kenner, der spurgte, om jeg skulle have fjollet. Men han har afholdt sig fra at tage et bikefit, fordi han skal have en ny sko. Ja. Og han tænker måske på at ødelægge sit fit, hvis han får en ny sko. Så kunne det være relevant i den her sammenhæng at svare på det? Altså, det kunne det sagtens. Hvis jeg skal starte der, hvor jeg faktisk plejer at slutte et bikefit, så... i min verden, så er der ingen, der kan gå ud af et rum efter et bikefit, og så vide, at nu sidder det hele fuldstændig, som det skal. Fordi at sidde til et bikefit i 2 timer, måske sidde på cyklen i samlet 45 minutter, så kan det godt være, at alt virker godt, det ser godt ud, det kan måles på alle mulige parametre, men vi ved ikke, om det virker, når man cykler 1, 2, 3, 4, 5, 6 timer udenfor. Og der er kun én måde at finde ud af det på, og det er ved at teste. Så det, som jeg gør i bikefit, det er, at jeg beder folk om at komme ud og teste indstillingerne, og gerne i 3 op til 4 uger. Og efter den periode, så vil jeg gerne have, at folk kommer tilbage til en opfølgning. Det er klart, hvis det bare spiller, alt er godt, så behøves man det ikke. Men så er man mulighed for, at en del af bikefittet at komme tilbage. Og hvis der er nogle ting, som stadigvæk ikke har siddet i skabet, så er vi mulighed for at finjustere, og på den måde så er sandsynligheden for, at vi rammer rigtigt, forholdsvis stor. Og i den forbindelse, hvis man finder ud af under fittet, at det vil være en god idé at ændre sadel, daglangslængde, sko, så er det jo noget af det, som vi kan følge op på til en opfølgning. Så på den måde, så har man mulighed for at finde ud af, at skoene ikke er passende, skaffe noget nyt og få det finjusteret efterfølgende. Så jeg vil sige, det er ikke ødelagt fittet, men det er klart, der skal måske justeres nogle ting bagefter. Ja, du må godt tage skoene af, fordi en essentiel ting i forhold til den her sporing af knæene, som vi så før, det er, hvordan fødderne er bygget op. Og det første, som jeg ville måle op på Jan,
Det vil faktisk være, vi prøver at sætte dig på bænken en gang, Jens. Skal det være en lille søren? Nej, prøv, jeg faktisk prøver, jeg vil bare lige prøve at sætte dig rigtigt. Du, det er gjort, det er klart. Det er egentlig, hvor høj ens svang er. Og en ting er, når du sidder her, noget andet er, når du rejser dig op her. Så kommer der et pres ned i svangen, og så er det tydeligt at se, specielt på din venstre herover, at du falder en lille smule ned. Det gør alle, men nogle falder bare mere ned end andre. Og så er der markant forskel på, hvor høj vores svang er. Hvis jeg så tager de såle, du har i dine cykelsko, så er det umiddelbart ikke nogle såler, der sådan er specielt høje i svangen. Det er faktisk allerede set nu her. Hvad siger du? Nej, der er ikke meget gammel. Nej, vi kan sige, at der allerede er et hul op til, der er simpelthen et gap op til din fod, så det vil sige, allerede nu vil jeg næsten kunne sige med sikkerhed, for at undgå, at din svang bevæger sig, hvis foden sidder og bevæger sig ned i skoen, hvilken vil gøre, når du lægger pres på, ligesom da du rejser, så bliver du nødt til at have en højere svangstøtte inde i skoen. Og 9 ud af 10 cykelsko mærker, og også selvom det er sko til 3.000 kroner, tilbyder ikke at justere for det her. Det tænker jeg, synes jeg rigtig set er mærkeligt, men det er så, hvad det er. Men derfor er det oftest også en god idé at få lagt nogle andre såler i skoene. Det kan være nogle faste såler, man køber for den tilskyld i en skobutik. Det kan også være nogle såler, der bliver justeret individuelt. Jeg har et mærke, jeg bruger, som fungerer rigtig fint, men der findes alt muligt andet, man også kan bruge. Men at få en svangstøtte, der støtter ordentligt op i svangen, det er ligesom første sted at starte. Udover det, så skal vi kigge lidt på pronation ud under din forfod. Og der skal vi have dig op og sidde på bænken, som du gjorde før. Og det her er reelt set, ja, lige præcis. Det her er reelt set også noget, man kan... Det er lidt større her. Det her er reelt set også noget, man kan lave derhjemme, men det kan godt være lidt sværere. Det kan godt være, at man skal have mand eller kone til at hjælpe sig. Og det kan også godt være, at man ikke får det målet på samme måde, som jeg gør her. Men det, som jeg egentlig kigger på, det er, hvor meget din hældning er på din fod. Der har jeg sådan en lille apparat her, hvor jeg måler fodens vinkel op i forhold til et lige underben. Det vil sige op i forhold til knæet. Og her kan jeg se, der er sådan en nogenlunde pronation, ikke over, eller ikke en stor pronation, men den er til stede. Hvis jeg kigger på det højre ben, så er pronationen en del større. Og det vil sige, kom bare ned igen her. Det vil sige, at når Jan han, du må godt lige filme på mine fødder, hvis ja. Når Jan han træder ned i, han kommer her med sin fod med den her pronation, det vil sige vinkel ned til lige gulv eller til en lige cykelsko. Når han så lægger vind på, så trækker han altså knæet indad. Og det er nok det, som vi måske ser på højre fod og højre ben, da vi tjekkede sporingen før med den røde linje. Det er simpelthen, at han falder indad. Og i værste tilfælde, så kan det jo betyde, at man laver et stort tryk på indersiden af knæet, og det kan godt være, at det ikke er noget, man mærker nu, det kan også være, at det ikke er noget, man mærker om et halvt år, men det kan være på et eller andet tidspunkt, at man begynder at have slidt så meget på det, så man begynder at få problemer i det område. Det kan vi forsøge at rette op ved et, og lægge en ordentlig såle i, så selve svangen ikke kan falde sammen. Det har det i samme problematik, at hvis man falder ind på svangen, ned på svangen, så falder man også ind på knæet. Men vi kan også forsøge at lægge en kile ind under Jans klampe. Det er egentlig det, som jeg vil prøve at forsøge at gøre nu her. Og det er måske heller ikke noget, man bare sådan lige selv kan gøre. Og det kan så være en af årsagerne til, at man måske skal overveje at opsøge et bankfit. Virker ikke af meget det her, men det har faktisk nogle gange større effekt, end man lige skulle tro. Nu er det ikke sådan, at jeg forventer at se, at Jans knæ bare kører 100% lige nu. Så heldig er vi desværre nok ikke. Men det kan være et, være, at Jan faktisk godt kan mærke, at hans fod bliver vinklet mere udad. Og to, så kan det godt være, at vi kan se det en lille smule.
det vil jeg altså ikke prøve. Det har vi ikke prøvet, så vi aner ikke, hvor det ender henne. Og det kan også være, at der er brug for mere vinkling under... under klampen, men så er det jo, at vi prøver at arbejde mere med det. Der er bare en begrænsning for, hvor meget man kan sætte på af de her. Man kan ikke bare vinkle skoen meget ud af, så vil kraften jo tilte ud af skoen. Men nu har vi i hvert fald prøvet at sætte den her på, så vi lige se, både hvordan det føles, men også hvordan det ser ud. Men hele tanken er i hvert fald at undgå, at Jan lægger et for stort og forkert pres på sine knæ. Og hvad er det, vi har herovre? Der blev en tv-køben. Der var yeah. E-cykel-lavgave. Nå, seriøst. Det er jo for eksempel også nogle af de her ting, som er nødvendigt at teste. Ja. Ja. Fordi det kan godt være, at jeg synes, det ser bedre ud, men det kan også være, at det bare ikke fungerer for dig. Men jeg vil bare sige, at jeg kan se forskel. Ja. Det knæ, du må meget gerne filme herovre, hvis du kan, Søren. Dit knæ falder faktisk ikke på samme måde ind på indersiden, som det gjorde før. Ja, det føles meget mere naturligt at komme ud på. Ja, og det er nok fordi, du har manglet noget støtte på indersiden, så der har faktisk, jeg ved ikke om, nogle gange kan man også fornemme, at det trykker mere på ydersiden af foden, og det er jo fordi, man har mindre kontakt på indersiden. Det har du forhåbentlig fået mere nu her. Så er det noget, der godt bliver. Ja, vi kan lige kigge på det om lidt jo. Jeg kan i hvert fald sige, og det kan jeg jo selvfølgelig sagtens sige, at det ser bedre ud end før. Men jeg har lige lidt tekniske problemer med at vise det, men det kan være, at vi viser det senere. Jeg kan også mærke, altså nu er det, fordi jeg er vant til det, så jeg kommer til lidt, og så kommer jeg til at træde meget på hele tiden på den. Ja, og det er jo klart, at det er jo noget af det, som bliver nødt til at være den her tidsperiode, du skal have testet tingene af på. Så hvis jeg ligesom slapper af i foden og har trædet ned, så kommer det ud, hvor den ligger lige på. Ja, og det er jo selvfølgelig fordi, at det er en vanesag, og gå til et bikefit, køre to ture, og så sige, det fungerer satme ikke for mig det her. Og så rette det tilbage igen, eller rette på sadelhøjde osv. Det er nok umiddelbart tavle over på både en selv og de penge, man har kastet efter det, men måske også på bikefitteren, fordi så har man ikke givet en chance. Og det tager altså, afhængig af hvor meget man cykler til dagligt, og hvor bilfølgende man er, helt op til 3-4 uger at vende sig til noget nyt. Jeg har tit haft folk, som har sagt, at du godt nok stadig mærke, at det blev ømme i lænden, men 3 uger efter, så er det væk. Så det er jo selvfølgelig fordi, at kroppen også skal have tid til at vende sig til noget nyt. Og det skal man acceptere. Så jeg tænker, at vi skal lige prøve at lade dig fortsætte med at have den her kigge i hvert fald. Ja, det har også mærket. Du har fordrejet den lidt, tror jeg. Ja. Så jeg bliver tunget lidt. Lidt ud af en hel. Ud af en hel. Ja, det modgør faktisk, så det kan være, at vi lige skal finjustere det. Og der må du faktisk godt følge med, fordi der er faktisk en lille øvelse, som kan være meget passende at lave. Prøv at tage skoene af en gang. Fordi udover at vi kan justere klamperne frem og tilbage, så kan vi også justere dem, så kan vi også justere dem fra side til side. I forhold til det her med sporing, som jeg nu har justeret med en kile, så er det klart, at det kan også godt justeres en lille smule mere og skifte, sætte klampen fra side til side og sige, har man fødderne meget ude, eller har man fødderne meget inde. Træder man til dagligt sådan her, jamen så er det nok en idé at flytte fødderne mere ind under sine knæ. Træder man nogle gange lidt for smalt og knæene meget ud til siden, hvilket jeg jo nogle gange ser folk gør, så kan det være en god idé at komme mere ud under sine knæ, så man træder mere lige over ned. Den sidste ting, som en klampe kan, det er at justere, om foden skal være, som hælen skal være udad eller indad, og hvad tæerne skal pege. Og hvordan skal man så sætte det? Nummer et er måske at føle efter, hvor det føles naturligt. Men en anden ting kunne være, der kan det godt være, at du skal ud på gulvet her, hvor jeg står måske. Så kan du lige prøve at lave den her øvelse, vi lavede før med at hoppe. Jeg tror, I kan se dig herovre, som er front mod kameraet måske. Hvis du lige laver sådan en lille hoppeøvelse, det vil sige, at du faktisk bare laver et godt hop på stedet, så kan vi se, at Jans fødder, de peger ikke lige ud. De
de har en tendens til at pege en lille smule ud af. Og nogle gange så peger den ene fod mere ud end den anden, og nogle gange peger fødderne indad, og nogle gange peger lige fra. Men når man er oppe og hoppe og svæve i luften, så får ens krop lov til at være der, hvor den gerne vil være, og når man lander, så lander man også med den mest naturlige fodstilling, som kroppen har. Og den synes jeg i hvert fald, at man skal forsøge at efterligne på cyklen. Så det vil sige, hvis man lander, som Jan gør, med hælene indad, men så bliver man også nødt til at indstille klampen sådan, så hælen er lidt indad, når man sidder og cykler. Og det skal vi lige prøve at dreje en lille smule, for det var det, som jeg måske havde fået drejet en lille smule for meget ud før. Ja, det var tydeligt også, at det var nogle krøjer, der drejer mest ind her, kan man sige. Så det er faktisk lidt forskel, ikke? Lige præcis, og jeg kan også illustrere, at jeg har endnu mere forskel end dig. Jeg lander altid med venstre fod meget mere ud af. De bliver nødt til at efterligne, og det stammer fra en eller anden skævhed, jeg har oppe i min krop, som jeg har døjet med for år tilbage. Det forventer jeg aldrig at få rettet ud, men jeg bliver nødt til at forholde mig til det. Nu prøver vi lige at finjustere sporingen her på dine knæ og indstillingen af klampen. Det er godt gemt, så. Jeg kan sgu ikke få det kamera til det igen, så vi må nøjes med det her. Godt. Nu skal jeg lige sætte noget billede, det er ikke godt. Hvis der er nogle spørgsmål til det her med klamper, tær, ømhed, ondt nogle steder, så kunne vi sagtens passende tage det nu her. Men selvfølgelig også bagefter. Det ser stadig fornuftigt ud, når du sidder og træder, og det handler selvfølgelig også rigtig meget om det her med, at din krop accepterer det, som du også selv var inde på før. Du kan mærke forskel, hvis du gør, som du plejer, eller hvis du slapper af. Det første, som jeg så ud over det, vi har gjort med klamper og indstilling, det vil være at finde passende sadelhøjde. Og selve sadelhøjden, det handler i bund og grund om, hvor meget vi kan strække vores ben ud og stadig træde en kraft ned til bunden af pedaltrådet. Hvis jeg sætter dig 5 cm op nu, så kan det godt være, at du stadig kunne cykle. Du vil også stadig kunne nå hele vejen ned i bunden af pedaltrådet, men 1. du vil ikke kunne gøre det med fuld kraft, og 2. så vil du blive nødt til at kompensere for at gøre det, og det kan være at strække i fodledet, det kan være at bevæge hoften nedad, det kan være at overstrække i knæhæsen, og det er nogle af de her symptomer, der så kan opstå ved at vi begynder at få gener i sadlen eller i knæhæsen. Så igen, ret simpelt, så har jeg en metode til at indstille sadelhøjden, og den kan man egentlig også lave derhjemme. For det eneste, det handler om, det er, at vi ikke kommer højere, end du kan trykke kraft helt ned til bunden af pedaltrådet. Så det, vi gør, det er at starte med at sænke din sadel, sådan så du faktisk kommer til at sidde en lille smule for lavt. Og så vil jeg begynde at hæve sadlen, indtil vi to i fællesskab er enige om, at du sidder for højt. Så nu starter jeg lige med at sætte dig lidt ned. Og det her, det kan jeg godt tage nogle gange, man skal justere. Og det er så bare sådan, det er. Nu kan vi lige prøve at komme op en gang. Og til at starte med at få fornemmelsen af, hvor du sidder henne nu. Vi skal faktisk gerne have den fornemmelse af, at du understrækker det, fordi du har lyst til at strække benet mere ud, når du træder. Ja, så du har fornemmelsen af, at det reelt set kunne være rart nok at strække benet mere ud, ikke? Ja. Men du har også fornemmelsen af, at går ud fra så at kunne trykke kraft helt ned til bunden af pedalen. Helt sikkert. Ja. Hvis du bare rejser dig fra sadlen nu, så hæver jeg den lige. Og jeg tager vidderlig ikke mere end cirka 3 mm af gangen. Fordi det er den måde, vi nemmest har ved at finde en passende sadelhøjde. Og finde den så præcis som muligt. Så nu hæver jeg igen. Cirka 3 mm. Og jeg forventer ikke, at vi er kommet op og sidder for højt nu, men vi er nødt til at tage de her små step, indtil vi rammer det punkt, hvor vi sidder for højt. Og du søger stadigvæk, om du kan trykke kraft hele vejen ned. Det antager jeg. Ja, vi tager en tur med ham.
taget helt ned, men jeg kan også mærke, at jeg begynder at strække lidt efter dig. Ja. I forhold til. Prøv lige at sætte en lille smule mere belastning, så kan dansen blive knap så tung. Det skal ikke være, at mange bliver vat. Det skal bare ikke være altid tung. Ja. Så prøv lige at hæve dig en gang til hende. Jeg tror, vi er enige om, at du sidder ikke på højden endnu, men det varer måske ikke længe. Hvad er din fornemmelse her, Jan? I forhold til netop at kunne trykke kraft hele vejen til bunden af pedalstrøm? Jeg kan træde ned, ikke? Men jeg kan også mærke, at jeg anstrenger mig. Det som jeg bemærker nu, det er at se lige smule ud som om, at du er begyndt, specielt med din venstre fod, til at skue kameraet her, at strække ekstra meget foden, når du kommer ned ja. I bunden. Jeg synes, vi skal prøve at give dig en tand mere. Så kunne jeg nok godt forvente, at det for dig blev mere tydeligt, at du måske begynder at sidde lige smule for højt. Det er ikke sikkert, at det er tydeligt her, men det som jeg synes, jeg kan se på Jan nu, det er, når hun kommer ned i bunden, så laver din fod et ukontrolleret vind. Er det noget, du kan fornemme? Ja, måske ved du siger det i hvert fald. Det er nok fordi, at de ben her i rigtigt set er sprukket så meget ud, som det evner, men der er stadigvæk et stykke ned til pedalen. Så det vil sige, at din fod bliver helt naturligt lige hævet et stykke nedad. Så selvom det ikke er tydeligt, så er det sådan nogle tegn, jeg leder efter. Jeg synes ikke, jeg kan registrere, at du begyndte sådan at sidde meget mere roligt på sadlen, men det kunne også være vi kan også tage en enkelt, jeg kan faktisk også godt se det på dit højre fod. Når du kommer ned i bunden, så laver du sådan et, forhåbentlig til ja. I billedet, så laver du sådan et ukontrolleret vind med foden. Det vil være mit clue til at sige, at jeg tror, du sidder lidt for højt. Det, der kan være rigtig svært med det her, det er, at man har en følelse af, hvad man er vant til, og nu skal man lede efter en ny følelse. Og det er reelt set også derfor, jeg starter med at sætte sadlen ned, så du fornemmer det her med at trykke kraft hele vejen ned til bunden af pedalbrættet. Prøv at sætte din sadle lidt ned. Når jeg nu har fundet punktet for at sidde for højt, så sætter jeg Jan næsten to punkter ned. Det vil sige, jeg sætter ham derned, hvor han er en lille smule på afstand af grænsen, det vil sige af at sidde for højt. Så det begynder at blive en lille smule mere tricky, men forhåbentlig kan man gå og lege lidt med det her derhjemme i forhold til at finde den her grænse for, hvornår man sidder for højt og begynder at lave belastning, unødvendig belastning på sin egen krop. Prøv at sætte det langt til det her. Ja, det er godt klar over. Men det kan også godt være, at du sidder meget roligt på cyklen, og så bliver det nogle gange sværere at fornemme nogle af de her ting. Jeg vil sige, de bevægelser, du laver nede i foden nu, ser for mig mere kontrolleret ud. Ja, det føles også. Det føles jo rigtigt. Så det er ikke fordi, du ikke stadig lige vipper i foden, men det er en kontrolleret bevægelse, hvor før har du begyndt med en ukontrolleret bevægelse. Det vil sige, at du har ikke kontrol over dig selv. Så kan det godt være, at man sagtens kan køre sådan. Men er det i stor stil, så vil det på et eller andet tidspunkt i gener, og det kan være, at man allerede har det. Så kan det være noget så simpelt som sadelhøjde. Det kan være noget som selve sadlen. Jo højere man sidder, jo mere vil man ubevidst trække frem på spidsen af sadlen, og så vil det trykke der. Det er jo også en typisk gene, jeg oplever folk, de har. Nu er vi nået til selve positionen af sadlen, og den kan vi jo umiddelbart flytte frem eller tilbage. Så kan vi lege en lille smule med hældningen. Men til at starte med, så lavede vi faktisk godt lige en sidning. Jeg vil godt tænke mig lige prøve at lave den der balanceøvelse en gang til. For det er det, vi skal fokusere på nu. Så lidt op i belastning.
Og så prøver du lige at slippe med hænderne. Det er måske meget op det. Du falder faktisk en lille smule mindre frem end til at starte med. Ja. Men jeg tror også, at din sadel sidder en lille smule lavere end den, du selv kom med. Kan jeg rette det? Ja, det er fast til det, ja. Og det gør jo selvfølgelig til, at din balance bliver udvidet en lille smule, fordi vi har sænket din overkrop. Det vil sige, fjernet tyngdepunktet en lille smule mere tilbage mod sadlen. Nå, det som jeg gerne vil prøve nu, det er at justere på sadlens position. Og for at flytte på din balance, så du ikke falder så meget fremad, så vil jeg prøve at flytte din krop baglæns. Hvis du prøver at komme ned en gang. Og inden jeg gør det, så noterer jeg altså lige den sadelhøjde, vi har fundet. Og jeg kan se, at det er faktisk en lille smule lavere end den vi havde, da vi startede, for der målte den. Det var ikke meget, men lidt. Lige tre gange. Ja. Så lige så. Og grunden til, at jeg noterer sadelhøjden nu, det er fordi, når jeg flytter på sadelens position, hvis jeg flytter sadelen baglæns, som jeg gør nu, så flytter jeg den også længere væk fra pedalerne. Og det vil sige, at når jeg flytter den længere væk fra pedalerne, så strækker jeg også dit ben mere ud. Så for at få samme afstand fra sadelen og til pedalerne, så vil jeg blive nødsaget til at sænke sadelen også. Men det ser vi lige om lidt, for nu trækker jeg sadelen baglæns, og så kan vi jo bare sætte min sadelhøjdesmåler, som jeg nok ikke altid lige har sådan en derhjemme. Men den kan vi så forsøge at sætte samme sted, og så kan vi se, om det ændrer sig. Ja, jeg troede bare, man skulle sidde og jule lidt om her, men du vil jo gerne have, at man er træder godt igen. Jeg vil sige, at jeg skriver til folk, og det har jeg også ikke gjort til dig, for du har ikke booket en tid, som folk normalt gør, men jeg skriver godt, at man må medbringe en håndklæde. Det har jeg så. Det har du faktisk, ja. Dog. Så men alligevel. Prøv lige at... Nej, ved du hvad, vi glemte jo helt det der med sadelhøjden. Nu kan jeg også se, og det kan du også se, og det er ikke sikkert, at man lige kan se det her. Men jeg kan ikke sætte den på samme punkt, så jeg er simpelthen nødsaget til at sænke sadlen for at få samme stræk i benet som før. Jeg tænker, at du vil styre det, kan jeg? Ja. Kan du holde? Er det håndhold? Ja, kan jeg holde? Er det noget, jeg skal vise? Nå, det er bare til. Jeg tror, at man kan se det rimelig godt, og der skal se det sådan i hele detaljen. Og du siger jo bare lige til, Søren, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller nogen har. Ja, der er ikke noget. Ja, vi spurgte, om alt er okay derude. Ja, det er godt. Og det er det. Ja, det er det der stadig. Det har altså ikke gået bekræftet. Nej, så de er gået. Ja. Jeg kan konstatere, at der er 16 stadig at gå. Ja. Så, Jan, prøv at komme op en gang igen. Jeg kan se, Morten Bundgaard er kommet på. Du kan da i hvert fald sige noget, Morten. Det ved jeg. Om alt er ok, når vi plejer at være. Nå, det ser mærkeligt ind bare. Det er ok, alt er ok, det ser fint ud. Så nu kan jeg bare gå. Nu kan du prøve at lave balanceøvelsen, så håber jeg også selvfølgelig på, at du falder mindre, end du gjorde før. Det er meget langt. Ja, det er ret meget langt. Selvfølgelig glider du frem på sadlen, ja. Men din generelle vægt er mindre markant frem mod styret. Og var du kommet til mig og havde sagt, at du havde rigtig, rigtig ondt i skuldrene, du havde måske sovende hænder, fingre, eller måske endda der er nogle af dem, der sidder herude og lytter, som oplever, så kan det her reelt set være løsningen. Flyt balancepunktet på cyklen, så man ikke har så meget vægt på hænder. Jeg skal også sige, at jeg, altså, intuitivt tænker man, hvis man glider frem, så skal man sætte sig ned frem, ikke? Ja, så der er lige præcis. Jeg har også folk, altså, som fortæller mig, at jeg sidder helt ude på spidsen af sadlen, så derfor vil jeg gerne skubbe sadlen frem. Man gør bare det modsatte. Men og grunden til, at man sidder på spidsen af sadlen, er måske faktisk fordi, at man automatisk glider frem. Så jeg kan godt forstå, at tanken er at skubbe sadlen længere frem. Det gør bare problemet værre. En anden ting, som også giver et problem ved det, er, at jo længere frem man sidder, jo mere tilbage træder man jo faktisk også. Vil sige, jo mere træder man bagud. Ja. Og hvis man træder bagud, bagud er nok en overdrivelse, for det bliver svært på en racercykel. Men jo mere man gør det, jo mere kommer man også i karambolage med sin lår på den brede del af sadlen. Fordi man træder bagud i den. Hvis man kommer mere tilbage, som du gør, så vil man også træde mere frem i pedalerne. Det vil sige, så vil man også blive mere fri af den brede del af sadlen. Og så får man faktisk mulighed til at sætte sig længere tilbage på sadlen.
Så nogle gange er det lidt omvendt i verden, end det, som der er logisk. En anden ting, som har stor påvirkning på ens tråd, når man flytter på sadlen frem og tilbage, det vil være, hvor nu snakker man nogen om det her runde tråd. Det i min verden findes det ikke. Du kan ikke trykke kraft hele vejen rundt i trådet. Det er umuligt. Og bare fordi der vil være punkter, hvor du kan trykke mere end andre, og der vil være punkter, hvor du ikke kan trykke. Men hvis jeg skal prøve at illustrere lidt, når man sidder, hvis man har sin sadel stort set lige over pedalerne, så i den her position er det meget svært at lave noget kraft, og i den her position er det meget svært at lave noget kraft. Det vil sige, så bliver det meget træd, træk. Hvis man kommer tilbage i forhold til pedalerne, og nu overdriver jeg, men så vil det jo være muligt at starte helt op på toppen af pedaltrådet, fordi man sidder bag ved pedalerne, så man kan træde fremad. Når man kommer ned i bunden, så vil man tidligere, fordi man sidder bag ved pedalerne, kunne trække dem op til sig selv. Så lige pludselig bliver trådet mere rundt. Nu overdriver vi, men du forstår, jeg håber, det giver mening. Og det indskrænker man jo længere frem, man sætter sig. Det er tydeligt at mærke, hvis man bare prøver at sætte sig helt op, ja. At man har en meget længere tråd. Ja. Så kan der være et tidspunkt, hvor man kommer så langt tilbage med sadlen, flytter lidt på dine fødder, så man mister evnen til at træde ned i den her position, fordi dit knæ simpelthen kommer bag ved pedalaksen. Det skal vi ikke ud i. Så man kan godt holde lidt øje med, hvor er man henne med sit knæ i forhold til pedalen. Det skal man ikke så langt tilbage. Det er du heller ikke. Så er der nok nogen, der allerede nu vil sige, at når jeg sidder og ser turen eller professionelle cykelryttere i fjernsynet, så sidder de jo helt ude på spidsen af sadlen. Men det gør de jo typisk, fordi de gerne vil være nede og være aerodynamiske. De gør det måske bare ikke 200 km. Men når de går ned og være aerodynamiske, så er de nødsaget til at rykke sig lidt frem på sadlen, fordi ellers så lukker de simpelthen for meget af. Så det, som for mig et bikefit går ud på, det er den her position, man skal kunne sidde i lang tid. Er man pro-turrytter, den position, man skal kunne sidde i, når man bare cruiser en 200 km etape i feltet, den skal være komfortabel. Jeg vil sige, at det er, for nu går vi op i vand, kan man sige, et eller andet sted, når vi kører det her indendørs, i hvert fald er det det, der tæller. Nu har jeg jo vand, der stod herovre i bækken, så den her øvelse her, når jeg kommer op her, det er meget nemmere at holde nogle fornuftige vand her. Det var også nemmere, at vi prøvede at lave. Så blev jeg løbte her. Altså før, der kunne jeg ikke holde den over 400 sådan der. Nej. Så der var altså, det er næsten. Altså, det er faktisk meget mere. Ja, det er glad. Jeg er glad på det for os. Det er ikke noget, vi har aftalt med. Ja, det er faktisk... Ja. Det er et mere effektivt tråd. Og netop, når man sidder, når vi snakker om rytterne udenfor i fjernsynet, jamen de er også nødt til igen at forholde sig til vindmodstanden. Det kan vi jo ikke. Du kan sagtens sidde oprejst og have det her powerful tråd, når du sidder og kører indendørs på din home trainer. Ja, hvad det så betyder, når man så rent faktisk ligger ned og så videre, ikke? Men, ja. Men bare sådan det her med, hvor nemt det egentlig var at holde effekten oppe, ja. Uden at holde styret. Ja. Ja, det... Men jeg vil bare sige, at det næste det næste vi jo så faktisk er kommet til, det er jo netop lige nøjagtigt det her med styret. Hvorfor sidder du hernede? Hvorfor sidder du her? Hvornår får du gavn af hvad? Og vi startede med at lave en øvelse omkring bevægelighed. Det vi har gjort nu, vi har lavet styret være, hvor det er. Vi har faktisk sænket din sadel en lille smule, og vi har trykket dig baglæns. Og det vil også sige, at din vinkel i hoften her, har vi gjort mindre. Vi kan risikere nu, at den øvelse vi lavede i starten, hvor du kørte baglæns rundt, at vi nu har lukket dig så meget i hoften, så du faktisk har svært ved at træde op fra toppen af. Så kan det godt være, at du stadig føler, at du træder nogle store vat. Men det kan godt være på et eller andet tidspunkt, at det bliver en belastning for kroppen. Så lad os lige prøve at teste, at du sætter den hernede igen, klikker ud med højre fod og kører modsat rundt med venstre. Det er ikke blevet sværere. Og for nogen oplever jeg faktisk, at det bliver nemmere, fordi at du kan nogle gange være kommet længere tilbage, sidde mindre anspændt, fordi du ikke falder frem, så bliver det her faktisk nemmere, på trods af, at vi indskrænger. Det her er et clue til mig om, at det kunne være et forsøg, på at sænke styret, fordi den bevægelighed er god nok. Og ligesom med sadelbøjden, så hævede vi den, indtil det ikke gav mening, indtil vi ramte over grænsen. Ligesådan vil jeg egentlig bare gøre her, lad os da sænke dit styr, indtil det ikke giver mening for at finde grænsen. Så jeg synes, vi skal prøve lige at sænke dit styr her.
der vil jeg anbefale, at man tager cirka... Kan vi det? Nok. En centimeter ad gangen. Afhængig af, hvor meget man har gear. Her har vi faktisk... Og vi har faktisk ikke meget gear, jeg kan sige. Vi har faktisk kun en halv centimeter. Så du er næsten i bund. Det vil jeg næsten godt love, du kan. Kom helt i bund. Er vi nogen, der lige der? Indenfor indens grænser, ja. Og der er ikke styrer så meget. Prøv måske starte med bare lige at cykle lidt, inden du laver noget, så får du lige følelsen af, at jeg sidder rigtigt og så videre, ikke? Når du lige føler for det, kan du lige prøve. For det første kunne du faktisk godt, det her kan jo relativt provokere balancen. Jo længere ned du kommer med overkommen, jo dårligere balance. Nu har vi kun taget en halv centimeter ned. Så det kan faktisk også være en grænse for, hvor langt ned du skal sænke styret. Jeg tror ikke, det er tilfældet hos dig i markant, fordi vi kun har taget en halv centimeter. Men nu kan du lige prøve også, hvis det er at lave den her med at køre baglæns rundt. Ja, det bliver godt, når det bliver dejligt for noget. Nu kan vi se, om vi har ødelagt din bevægelighed i hoften. Det ser det umiddelbart ikke ud som om. Nej, så du kan godt komme derned. Nogle gange så oplever jeg, at folk faktisk sidder for højt. Og nu siger du selv det her med, at nogle gange kan man godt på Swift have lyst til at gå herned, på trods af, at man sidder indenfor. Ja. Det kan der faktisk godt være en grund til og en mening med. Fordi hvis du sætter dig som mormor oprejst, så træder du faktisk umiddelbart dårligere vat, end hvis du bukker dig sammen. Og det er jo fordi, at ligesom hvis vi laver squatteøvelser nede i fitnesscenteret, hvis vi vil lave en effektiv tryk op her, så skal vi ned i en vis vinkel, før vi for eksempel vil kunne hoppe. Hvis jeg kun går hertil, så bliver det ikke så effektivt, som hvis jeg går længere ned. Og det handler lidt om, at vi skal ned i en vinkel, hvor vi ligesom lader muskulaturen op til at kunne trykke af. Så det er derfor, at du naturligt har lyst til at trække dig ned, når du virkelig gerne vil trykke til. Det er faktisk fordi, du bliver mere effektiv. Du retter lige ned. Ja. Problemet kan bare være, at det ikke sikkert er en position, der var at sidde i 3 timer. Nej, han er meget illustrativ, hva'? Ja. Hvad hedder det? Det sidste vi har, og det var faktisk det, der var et spørgsmål omkring jer, det var jo længden. Længden på styret. Ja, længden. Ja, altså, man kan sige, sådan, det som vi har været igennem i dag, og det som jeg synes, man bør gøre, det er det helt essentielle, det er at sadlen sidder det rigtige sted. I forhold til at træde ordentligt og have en god balance på cyklen. Når vi har fået styr på det, så skal vi finde ud af, hvor langt der skal være ud til styret. Og så er der gamle regler omkring albuen på sadlen og ud til her og så videre. Det er mange af de der gamle, de virker langt ned ad vejen. Det er bare ikke altid, man kan forvente, at det virker, fordi nogle gange har man lidt for stor cykel, nogle gange lidt for lille cykel, nogle gange er man anormal i forhold til gennemsnittet. Så det, jeg forholder mig til, det er, er du afslappet i dine skuldre? Har du mulighed for et let buk i albuerne, uden at det er anstrengende? Det ser det ud til for mig. Og jeg sagde fra starten af, at jeg mener, du har en umiddelbar passende længde. Det ser ud som om, dine skuldre er nede på plads. Nogle gange kan folk have det med at sidde og trække skuldrene op her. Og det er fordi, der er noget, måske er for langt ud, eller fordi man holder imod fra den her dårlige balance. Lige nu, afslappet skuldre, helt let buk, helt uden jeg føler dig uden. Det ser ud som om, at du skal koncentrere dig og spænde op i hvert fald. Uanset, altså, det spænd er jo måske, men... Nu vil jeg prøve at sætte en lidt for lang frempind på. Det er klart, det er nyt. Reelt set, så de ting er lige sagt i disk. Du trænger skulderen måske en lille smule mere frem. Det er ikke slemt for dig. Det er ikke fuldstændig. Nej, det gør det faktisk ikke. Så teoretisk set, så er det utænkeligt faktisk godt kunne køre her. Det er ikke utænkeligt. Men vi kan få en ting. Du kan lige prøve at sætte belastning på, så du kan komme op og stå på cyklen. Det skal være lidt tungt. Så prøv lige at sætte dig op i bremsegrebet. Bare kom ned og sidde. Så prøver du lige at rejse dig op. Sæt dig ned. Kom op og stå en gang. Det som jeg bemærker, du gør en lille smule for at rejse dig, er, at du trækker dig lidt frem. Kan du mærke det? Ja.
Og det er fordi, du ikke har ordentlig balance i overskuddet, så du er nødt til at trække dig op. Det er helt tydeligt hos dig. Så det er igen et tegn på, at det ikke er helt skævt med den her længde frempind. Du kan godt kunne køre med den. Men igen, allerede nu vil din balance være sat mere over styr, fordi vi er kommet længere ud. Så jeg tror mere på, at den anden vil være passende for dig. Du kan også risikere, at han har lyst til at trække dig længere frem på sadlen for at komme tættere på styret. Ja. Nu prøver jeg lige at sætte dig tilbage igen. Du kan se, at vi har ikke den rigtige, så smider jeg den her på. Fordi så kan vi fra det ene øjeblik til det andet teste forskellige længder. Prøv at sætte dig igen her. Gerne op i grebet. Og så prøver du lige at sætte dig og rejse dig. Som før. Er det nemmere for dig at komme op og stå? Ja, det er nemmere. Det er helt lækkert. Så du har mere balance med, altså du er mere inde over styret og har mere kontrol, ikke? Ja. Jeg synes ikke, lige ved det her angår, ikke det bedste eksempel, for det er ikke tydeligt. Men det er nogle af de her ting, man kan få selv at lægge mærke til. Det er, om man har behov for at trække så meget op, eller det ikke er okay. Det kan også være for kompakt. Det er lidt sværere, men jeg har ikke lige løsningen andet end at teste. Vi kan få en længere frempind på, hvis man sidder lidt for kompakt. Men det kan være, at man er simpelthen støder på her, at man har lyst til at komme længere frem, når man sidder. Reelt set er vi egentlig igennem det meste af det, du også bliver været træt, kan jeg se. Normalt vil vi jo nok bruge en lille smule længere på de enkelte detaljer. Men det her er i bund og grund det, som vi skal igennem i et bike, og de ting, som vi skal arbejde med. Og meget af det er nok forholdsvis simpelt. Så det er forhåbentlig sådan rimelig håndgribeligt. Jeg håber, du har fået også en forståelse for nogle af processerne. Det er også nemmere, når man sidder på cyklen, det er klart. Men derfor, hvis det er muligt, så er folk måske kan få lov til at se det her efter, hvis det kan lade sig gøre. Kan det være, det var en god idé, hvis man lige vil tilbage og sige, hvad var det nu lige, han gjorde og sagde. Jeg har haft nogle problemer. Et, så vil jeg sige, nu kan du sådan set godt filme herovre. Kan du se mig den der? Ja, det gør. Jeg har en masse sadler hængende på væggen. Og det vil også sige, at vi har også mulighed for, når man er hos mig, at teste en anden sadel. Og hvis man sådan det skarpe øje vil se, at der er ikke særlig mange sadler, der ikke er en eller anden form for hul i udskæring i. Og det er der ligesom en grund til. Det er der også på din sadel, ja. Og det er fordi, at det er det mest udsatte område, når man sidder på cyklen. Det er lige omkring mellemkødet. Gør man home trainer, oplever man givetvis tit en sovende fornemmelse. Det kunne jeg endda forestille mig selv, at du kunne måske. På trods af, at du har... jeg skal sidde der mange timer. Ja, men jeg får det forholdsvis hurtigt. Og den eneste måde, jeg rigtig selv fået det væk ved på en home trainer, det er simpelthen ved at tage en sadel som den her, som har den største udskæring, jeg lige umiddelbart har. Det er en stor udskæring, men det er den eneste måde, jeg personligt selv har kunne fjerne det ved. Men det med at have et hul og en udskæring, det betyder rigtig meget i forhold til aflastning. Det er en ting. Så er der en anden ting, det er jo bredden på sadlen. Og det er også en kompleks ting. Går man ind i en cykelforretning, så kan man være heldig, at man kan få lov til at få målt bredden op på sine sædeknogler. Det kan være sådan et instrument som det her, hvor man sætter sig på det, og så får man egentlig målt bredden af knoglerne. Det er klart, at sadlen skal have en bredde, som understøtter knoglerne. Hvis sadlen er smallere end ens sædeknogler, så vil man glide ud over sadlen, og så vil trykket omkring mellemkødet blive endnu større. Der er brugt den der bølgepap løsning der. Det kan man nemlig. Man kan godt tage noget bølgepap selv, og så tegne med blyren henover. Altså, det var meget tydeligt faktisk. Ja, og det er centrum af det tryk, man laver med hver knogle. Og det kan hjælpe, at man læner sig lidt fremad, og så løfter det ene ben og det andet ben, og så får man virkelig trykket sine knogler ned i pappet. Så er det bare ikke altid. Det er et godt udgangspunkt i forhold til at vælge den rigtige sadel, og min tommelfingerregel er umiddelbart. Har man en bredde på 120-12 cm, så en passende sadelbredde ville være en sadel, der var 2-2,5 cm bredere end det.
Det er et udgangspunkt. Så er verden bare ikke altid sådan, fordi vi sidder ikke kun på vores sædeknogler. Vi sidder nemlig også rigtig markant her fremme omkring mellemkødet. Og der er sædlerne meget forskellige, og det er ikke et sted, jeg personligt har lyst til at måle på folk, kan jeg sige. Så det bliver lidt mere komplekst, og der kan man altså godt risikere, at man er nødt til at prøve sig en lille smule frem. Så man håber på, at jeg sagde, sådan her var det. Så det er ikke desværre helt løsningen, men man kommer rigtig langt ved at starte med at sørge for at få en rigtig god understøtning bag til. Det sidste, der er at forholde sig til på sadler, det er, at nogle sadler, de kurver meget, og nogle sadler, de er helt flade. Hvis vi skal se i forhold til balance på dig før, en helt flad sadel vil holde mindre på dig. Hvorimod en sadel, der måske kurver en lille smule op i spidsen, jamen den vil holde mere på dig i forhold til balance. Den vil hjælpe dig til en bedre balance. Så kan problemet være, hvis man er rigtig, rigtig usmidig i sin bevægelse i forhold til vinklen i hoften her, så får man svært ved at flytte sig, på sadlen, der den kurver opad. Så vil en flad sadel hjælpe til, at når man godt er ned og er lidt aerodynamisk, så er man nemmere ved at trække sig frem på sadlen, og når man trækker sig frem på sadlen, så åbner man sin hoftevinkel op. Så er man meget usmidig, det vil sige, når man for eksempel bare går ned mod gulvet og næsten ikke kan bukke i hoften, så kan godt være en flad sadel kan være en fordel. Omvendt kan en flad sadel bare godt betyde, at man får en dårligere balance. Så vil jeg prøve en sidste ting. Vi starter med det. Vi sætter lige sådan en klæde på din sadel her. Nu har vi heller ikke testet det her inden, så hvad outputtet er, det ved jeg ikke endnu. Det må vi se. Men det her, det er en måler af sadeltryk. Hvis du lige prøver at komme op igen. Skal jeg lige vi ser, det er en skærm, som Michael har her, hvor man kan se, der ser han sædetrykket, eller? Ja, helt praktisk. Ja. Nu optager jeg lige målingen. Ja, det kan godt være lidt ekstra. Ja, nu kan jeg ikke huske meget nede før, faktisk. Det skal jo gerne være det samme før og efter. Hvis jeg lige ser her. Så var det her vores målinger før og efter. Jeg ser ikke en særlig stor forskel. Det gør jeg nogle gange, og her vil jeg stadigvæk sige, at jeg synes, du har et stort tryk i det røde område, er et stort tryk. Mm. Du har så sandsynligt, at det ikke er nogen gener. Det er jo positivt, men jeg ville have foretrukket, at det ikke var decideret rødt, for det er et billede af, at der er meget tryk på. Det kunne så være, fordi der er ikke særlig meget tryk nede bagtil, det kunne være, at den stadig var for smal. Det kunne være, at din sædeknogler ikke blev understøttet ordentligt, så det netop er her omkring mellemkødet og ude i siderne, du lægger det største tryk. Men vi kan så se her, hvor den røde streg er omkring mellemkødet. Der kan vi jo se, at du er aflastet, fordi der er faktisk helt hvidt, og blå er den letteste tryk, som omkring dit mellemkødet er heldigvis ikke noget. Jeg kan også se, kan man se det på billedet der, tror man kan, jeg kan også se, at den her røde streg er forholdsvis bred. Det billede af, hvor meget du bevæger dig på sadlen fra side til side, når du sidder og cykler. Jo smallere den her røde streg bliver, jo mere stabilt og stille sidder du på sadlen. Det kan jo også godt være et billede af, at du ikke bliver understøttet nok på dine sædeknogler, og derfor faktisk sidder og rokker. Jeg har ikke visuelt kunne se det på dig. Nu har du også tendens til godt at kunne lide at køre høj kadence. Det gør også, at du sidder lidt mere urolig på cyklen. Teoretisk set kan det også være det, der gavner dig, fordi du faktisk lidt oftere sidder og letter fra et konstant tryk. Men sidder man meget tungt og roligt, og måske ikke har ordentlig understøtning, men så er det klart, så vil det på et eller andet tidspunkt give sig udtryk i de her punkter. Og så skulle man nok måske overveje at finde en anden sadel. Så det er også noget, vi kigger på, hvis det er nødvendigt. Og vi tester gerne andre sadler, hvis vi kan se, at det kunne være en fordel. Er der kommet noget? Det er jo super godt input, og det er klar til en bike fit. Det er ikke noget spørgsmål. Men hvis der er nogen, der har fået nogle spørgsmål nu her, så vil det være tid at tage dem nu. Jeg har skrevet, at de skal være i overvejende cykel, men dækker man i to størrelser, vil det være en fordel med et bike fit på gammel cykel for at finde en rigtig størrelse på ny cykel.
Og kan målen overføres direkte til en ny cykel? Eller er der tommelfingerregel at gå efter den ene eller anden størrelse? Det må være cykel. Jeg kunne få sådan et spørgsmål der på mail. Ja. For det første hjælper jeg ofte rigtig gerne med at finde den rigtige størrelse. Og det kan vi oftest gøre på afstand. Det vil være ved, at jeg, hvis det var dig, så vil jeg få at vide af dig, at du kører på en Cannondale størrelse 54. Endnu federe, hvis jeg kunne få et billede af dig fra siden på din omtrainer for eksempel. Og så gerne have at vide, hvad det er for en cykel, du ønsker at købe. Så ud fra at kigge på, hvordan du sidder på din nuværende cykel, kigge på et geometriskema på den cykel, du overvejer at købe, så jeg næsten med sikkerhed kunne spore mig ind på, hvad for en størrelse du ville skulle vælge. Hvis man ikke lige har en cykel, man står med, og man ved ikke rigtigt, så kan jeg reelt set lave fit på den her justerbare cykel, jeg har bag det her, og så vil jeg give et bud på, hvad for en cykel, man skulle cykelstørrelse, man skulle købe af den cykel, man nu kigger på. Så at komme med den gamle cykel, jamen det kunne man sagtens overveje, man at bruge den som vinterstikker. Nogen, så har de en gammel cykel, den skal bruges til vintercykel, og man skal have en ny, den skal bruges til næste sommer. Så kan jeg sagtens give mening på den gamle cykel, fordi den skal jo alligevel stå rigtigt. Og når vi så ved, hvordan målen er, så kan jeg for det første vejlede i at få købt den rigtige størrelse på den nye cykel. Og når den nye cykel kommer, så burde man, jeg vil sige, man burde ikke selv, men man kan via de opmålinger, jeg laver på cyklen, og jeg sender til folk, indstille den nye cykel på samme måde. Ellers kan man komme tilbage og få det, jeg kalder et refit. Det er en kortere gennemgang, hvor vi f.eks. kunne stille en ny cykel op. Jeg vil også sige, når nu nævner det her med refit, så ændrer man sig. Har man nu faktisk kun kørt i et halvt år, et helt år, så kan det godt være allerede efter et år yderligere, så har man ændret sin evne til at sidde anderledes på cyklen. Det kan faktisk godt give mening, ja det skal jeg sige osv. osv. Men det kan godt give mening at få tjekket sin position op. Lad os bare sige en gang om året, måske hver andet år, måske hver halve år, det afhænger af den enkelte. Fordi vi ændrer os hele tiden, både for godt og ondt. Og det er også derfor, jeg starter med at spørge folk, hvor meget de vejer og hvor meget de cykler. Hvis de kommer til mig et år efter, og de vejer 10 kg mere, så er det ikke sikkert, at vi bare kan tage de gamle mål og sige, at de bør stadig spille. Så bliver vi nødt til at forholde os til det. Så vi ændrer os hele tiden, både bevægelighed, smidighed, smerter, påvirkning udefra. Jeg plejer også at spørge, hvad folk laver af arbejde, fordi det betyder jo noget, om man er brolægger og lægger brosten, eller om man er kontornusser og har tennisalbu. Det betyder også noget for de gener, man måske oplever på cyklen. Så vi ændrer os hele tiden, og når man har fået et bike fit, så har vi jo et udgangspunkt at gå ud fra. Og så er et refit både billigere og tager kortere tid. Så det kunne være processen fremad. Og det kunne også bruges til køb af en ny cykel eller indstilling af en ny cykel efterfølgende. Så, og man er altid velkommen til at kontakte mig, inden man får lavet bikefit. Jeg får typisk rigtig godt. Det er et klassisk problem oppe i nakken og skulderen, når jeg kører udenfor. Jeg synes ikke, jeg gør det så meget, at jeg cykler indenfor. Nej. Cykler ikke så lang tid indenfor, men er det en bike, er det en fit ting, eller er det bare fordi jeg er 50 plus? Jeg tror, det er en fit ting, og jeg tror, det er fordi udenfor er det påvirket af alle mulige andre kræfter. Ja, ja. Som tyngdekraften i meget større omfang, ja. Fordi at du bevæger dig. Her kan du sætte dig op som her, når du har lyst. Det kan du ikke udenfor. Hvis du kører i en gruppe, så skal du sidde. Så startede vi også med at snakke om. Jeg vil gerne have, at man skal kunne sidde ud i bremsebreden hele tiden. Fordi hvis man kører med andres, eller en kat løber ud foran vejen, så skal man kunne bremse. Så jeg tror, det er en fit ting. Altså, jeg kører jo cirka 3 gange om ugen, kan man sige. Jeg kører et par timer, ikke? Så det er jo ikke, fordi jeg ikke er træning med cykel, men jeg får altid det der i nakken. Jeg tror, for dig vil jeg gå hjem og starte med at prøve at gøre det her med frit sadel baglæns. Ja. Og se, om det, hvis det kan. Ja. Og se, om det kan aflaste en lille smule. Ja. Men det er en fed ting, som jeg har formentlig Som udgangspunkt, ja. Det er klassisk problem, tænker jeg. Ja, og det er jo igen, hvis folk tror, at jeg kan redde alt, så skal man nok ændre sine forventninger. Men jeg vil love, at jeg kan redde meget, og jeg vil også gå langt for at gøre det, og jeg laver også den her opfølgning, og hvis det ikke, jeg laver også gerne to. Fordi at mit tilbud er at komme så langt, vi overhovedet kan i det bikefit, vi laver. Og om det kræver to opfølgninger, så gør vi det. Men udover at du er påvirket af tyngdekraften i større omfang udenfor, så er du også påvirket af, at du samtidig skal bevæge din cykel, du skal styre balancen på cyklen. Det vil sige, at du bruger din muskulatur i overkroppen meget mere udenfor. Så derfor er du nok også mere anspændt udenfor, end du er inden. Og sådan, at jeg kigger mere op. Det er jo næste indenfor, kan du bare gøre sådan mere. Lige præcis. Måske også en forskel. Lige nøjagtigt. Helt enig. Ja.
Der er lidt flere spørgsmål fra Martin. Efter jeg fik på sommercyklen, kan man bruge nogle af målene og tjekke eller overføre dem til vintercyklen? Som jeg sagde før, det kan man, og det vil jeg også anbefale, at man gør, fordi som vi startede med at snakke omkring det her med rumtræner indenfor og udenfor, man bør umiddelbart bruge sin muskulatur på samme måde hele tiden. Så hvis man har to forskellige indstillinger på to forskellige cykler, så vil det også være to ting, man skal vende sig til. Så går man fra sommercykel til vintercykel, og den står helt markant anderledes, så skal man jo muskulært vende sig til det, og så kan man få samme problematik til sommer, når man går fra vintercykel til sommercykel. Så det er en crosscykel, der er vinteren, så det er en lidt anden type cykel. Hvis den bliver brugt på landevejen, så bør den stå på samme måde. Men skal den bruges til cross eller gravel eller mountainbike, så klart, så har man andre ting, der spiller ind i forhold til både balance og sådan noget. Ja, det er præcis. Kjell Høge skriver, har problemer med, at jeg spænder i skuldrene, så jeg skal ned og flytte rundt med sadlen. Og tak for at godt kende Arsene, men det var jo den, jeg havde før mig. Ja. Det har vi, og det er det samme som det med dig. Forsøg til bare være opmærksom på, at det kan også godt gøre noget i forhold til længden ud til styret. Ja. Så man bliver lige nødt til at arbejde lidt med, hvis man rykker sadlen baglæns, hov, så er der langt ud. Så start lige med at prøve at flytte hænderne tilbage og se, om det gør til, fordi det kunne give et tegn på, hvis lige han kortere frem. Nej, det er ikke så nemt, og det er også det, hvor jeg gør det her for folk, fordi at når man lige pludselig begynder at gå i dybden, så er der mange ting. Hvis man nu skal med målene, hvad for nogle mål, så man skal vel have, man skal have både afstanden her, så du har to horisontale, du har afstanden fra centerafstanden her, fra her til, den stadig position, det er afstanden. Altså hvis I de gængse mål, jeg måler op, jeg måler afstanden fra, jeg har en laser igennem her, så jeg måler afstanden fra krankboksen til spidsen af sadlen, den er vigtig. Jeg måler sadelhøjde fra krankboks til toppen af sadlen. Jeg måler så det her specifikke punkt, jeg bruger. Jeg måler et punkt, hvor sadlen er 7 cm bred. Jeg bruger bare altid det punkt, lige i hvert fald sadel er sadet på. Nogle de bruger jo at følge sadelpinden, der må man lige overveje lidt. Men det er i hvert fald et vigtigt punkt. Så er der netop punktet fra spidsen af sadlen, jeg måler ud til bag ved greben. Det er jo afstanden til, hvor langt den sidder. Og så er du sin ret i, så er der også højden fra grebene og til sadelhøjden. Og det gør jeg med et stort vatterpas, hvor jeg lige henover her, og så måler jeg afstanden her. Men nogle sadler er jo mere spidse end andre. Og det er derfor, jeg har det her punkt. For det ikke være krankboksen, der også er så faktisk for mig er det lige så meget krankboksen hen til det der punkt, jeg har målt op. Så hvis jeg skulle, hvis du kom til mig og få lavet det, jeg kalder et sadelfilt, vi skulle få undersøgt, at finde et bedre sadel til dig, det kunne være oplagt i forhold til det, du kunne se. Og jeg skulle sætte en ny sadel på, og en ny sadel, og en ny sadel. Så får du sætte den på sin samme måde og samme sted, så bliver det her punkt ud til krankboksen, der er afgørende for mig. For det er klart, jeg oplever nogle gange, at folk kommer med 10 sadler og siger, at jeg kan finde den rigtige sadel. Og så endte det med, at det faktisk var, fordi de sad 3 cm for højt. Så lige ved i hvert fald en sadel, I måtte smide på, så blev det noget at råbe. Men det var fuldstændig ret. Det er igen mere komplekst, og så begynder jeg lige at huske, hvad er det lige for et punkt, der har jeg målt op rigtigt op. Men det betyder meget, det der. Var der mere så? Ikke det umiddelbart. I skal komme med spørgsmål nu, fordi ellers så er vi så småt, vi er lukket ned af jo, hvis ikke der kommer mere. Men jeg tænker på, vi er jo, hvor skal jeg lige ind i billedet? Vi er nede i Karlslunde nu, ikke? Jo. Og det er det, du hører til, det der, du har de værksteder og dine ting og sådan noget. Det man jo, hvis det er dig, skal jeg bare så er man nødt til at komme her, ikke? Eller gør du noget nogle andre steder? Jeg har en lokation, jeg nogle gange er efter aftale på Østerbro. Hos noget af klinik, nogle fysioterapeuter og osteopater, så tilbyder jeg det, som jeg kalder mobil bindfit. Hvis man er 3 eller 4, så kommer jeg gerne ud. Hvis man er 3 eller 4, så er der faktisk en lille smule samlet rabat, men så betaler man ud over den for kilometeren. Så jeg kommer ud. Det er klart, jeg kan ikke have alt med. Jeg kan ikke have alle mine sadler med, så det er klart, det allerbedste er at komme her. Men jeg har nok med til, at vi kan lave et godt bikefit. Opfølgningen kan også være sværere, hvis man kommer længere fra. Ja. Men jeg tager også ud. Men ellers er det selvfølgelig her kratslående, det er som udgangspunkt foregår. Ja. Yes. Og så er der jo, hvis man er medlem af en klub, så er der 20% rabat på et bikefit. Og refit, hvis man er interesseret i det. Ja. Og for den sags skyld også performance test, VOS max test og sådan noget, som jeg også laver. Yes. Det følger med, så hvis man melder sig ind, så tror jeg, at der er noget at spare. Det skulle der være.
Og nu blev det 60 kroner i kontingenter. Ja, der er mere så, sparet. Så er der mere sparet. Sparet det kan godt betale sig at melde sig ind i klubben. Ja, det er det. Ja, det er godt. Ja, og vi kan også overveje, at vi kan... Det går lidt ind i Jylland i princippet. Vi kan prøve. Nu er det jo en virtuel klub, der er jo folk der over det hele. Jo, så er det værd, at vi skal tage initiativ til at se, om der er nogen, der mere at sætte på. Men umiddelbart er det det, og hvis ikke der er kommet flere spørgsmål, ja. så er det det, jeg havde byde ind med. Og hvis der er nogen, der har spørgsmål til mig, så gå ind på min hjemmeside, geekpower.dk, står bagved. Det burde være til at finde min mail og skrive endelig til mig, hvis I har nogle opklarende spørgsmål omkring noget, eller nogle issues, som I søger svar på. Ja. Tusind tak. Tak fordi jeg måtte fortælle om det. Jeg synes, det er fantastisk at få det. Og tak fordi du havde og være testpersonen. Det var rigtig interessant. Jeg siger lige, at der lige er de sidste ting, inden vi lukker ned. Så tusind tak for godt webinar. Det har de alle sammen tak, vil jeg sige. Så, det er super godt. Vi siger tak for nu, så.